Mustache med nice videodagbog. Pisse. Optager du? Skål! Nej, vi sletter altså der, vi gider ikke, hvor vi så sidder og snakker om. Big brother! Wow! Velkommen. Velkommen. Til videodagbog nummer 3. Jeg vil have indsunget vokal. Eller indspillet. Det var rigtig sjovt. But baby, how could I know? Mega vild og sådan noget der. Simon! Yes. Jeg prøver over. Hvad? En dværg med store krøller, der synger. Thomas Sebak. Bacon whopper cheese. Hvad er det bestemt så? Bacon whopper cheese med en mayo. Ej, er der bacon? Også en Er der bacon i alle whopperne? Nej. Jeg skal ikke have med bacon. Sisse har markeret sådan, at der lige præcis ikke kan være en bil på begge sider af bilen. Lige præcis. Der mangler sådan et stykke. Jeg er sikker på, det Der er ikke nogen det er myg, jo- der lever med. Jo, der er altså. Der er masser af myg. Hvorhen? Steder i naturen, Simon. Nå. Det lyder virkelig godt. Det lyder så meget storslået. Super nice. Jeg kan godt lide fans. Vi er fans. Jeg gider ikke mere.